Ikke? I må gerne flytte ham med højde på, og så træde frem på den næste. Ikke? Hvis han får den 2-3 gange ned op, hvor han kan slå, så er han okay til den. Fint, du tør at svippe igen. Vi skal have svipperen med. Ja, det er noget fedt. Præcis. Ikke? Ja. Så tredje bold må I gerne dumpe, Conrad. Indoneserne er lidt bedre med her i teten her i andet sæt, efter opholdet 11-8. Og så kan vi lige nappe et spørgsmål fra Frederik Brandt, der nok har siddet derhjemme og været vant til at se Jonas Rasmussen danne makkerpar med Lars Påske. Han spørger, hvorfor de ikke spiller sammen længere, og svaret det er ganske simpelt. Lars Påske har stoppet karrieren, og som vi lige tidligere har nævnt, så gjorde han det altså efter VM i august i Paris, hvor det ikke blev til nogen VM-titel til Lars Påske og Jonas Rasmussen. Den VM-titel, som de jo vandt tilbage i 2003. Og de har altså vundet næsten alt, der er værd at vinde. Blandt andet All England tidligere på året. Og nu er det altså markeren i billedet her. Om bagved Mads Conrad, som Jonas Rasmussen er blevet sat sammen med. Og det er egentlig Lars Påske, der stoppede på toppen, så at sige. Men han kunne vel egentlig godt have fortsat nogle år endnu. Jeg tror faktisk, han var et år yngre end Jonas Rasmussen. Ja, han gad ikke mere. Altså, det er jo fair nok, ikke? Altså, hvis han ikke finder motivationen i den daglige træning og det pres, der skal på, så er det jo også spild. Og erkender, at hvis jeg ikke træner 100%, jamen, så er jeg heller ikke med der, hvor det er sjovt. Der gider ikke ligge og råde nede som nummer 8, 10, 20, 15 stykker i verden. Ikke? Det er jo fair nok. Jeg synes jo, det er godt, når folk træffer den slags beslutninger selv, frem for at lade omgivelserne gøre det. Jeg må også sige, at han har udtaget sin værnepligt. Og danskerne kommer godt tilbage efter opholdet. 3 point på stribe til dem. Eleven. Service over. 12-13. 13 all. Når chancen byder sig. Ja, vi ser også et af de problemer, de får, når de møder de rigtig gode, det er, at de kan ikke slå ned fra baglinjen. Der er ikke variation nok i det, og vi så i første kamp, at Carsten Mogensen er rigtig god til at stikke den ned og holde den, og man hverken Jonas eller Mads har det, der skal til fra baglinjen, og jeg tror også, at sådan som folk lærer dem at kende, så bliver det et af de udfordringer, de får, det er, at de gode par vil lave mange flere høje løft, end indoneserne har lavet indtil nu. Kører dem rundt. Og her, der går det godt. Men der vil være par, som formår at dæmme op for det angreb, der kommer. De slår lidt for flat, og de spiller lidt for ens i min optik. Men de har gjort det godt indtil nu her.
sådan noget som det Mads gør, det er han sindssygt god til, og det er Jonas også dygtig til. 15-13. Og Conrad server til Sukmarman. Og det er der igen at dække nettet af, det er han også rigtig hurtig på. 16. De har så sad godt danskerne. Nu har så også et af fokuspunkterne forud for kampen her. Og på serven, som vi også lige talte om for lidt siden, hvor der blev dømt overhåndsserv på Mads Conrad, så har Kurt Stig Hansen skrevet ind til os på bamtronsnabelag.tv2sport.dk. Så han lige følger lidt op på vores snak for lidt siden, hvor han så lige konstaterede, at reglerne er blevet lidt omskrevet, så det nu er catcher-skaftet, og ikke længere catcher-hovedet, der skal pege nedad. Og Kurt, han skriver, i min optik kan det ikke rigtig lade sig gøre, at hovedet peger nedad, uden også at håndtaget peger nedad eller omvendt. Og hvis det her skulle ikke kunne lade sig gøre, så skal man spille med en bøjet catcher. Det kan selvfølgelig være noget om i snakken, men det er simpelthen bare et spørgsmål om, at definitionen, der er blevet ændret. Og svært sådan lige at kende den helt store forskel på skaft og hoved, fordi at begge to skal selvfølgelig pege nedad. Det kan være noget med, at det er tydeligt at se, når det er catcher-skaftet, fordi der er sådan lidt mere længere linje at give af, men det er så sådan lidt en akademisk diskussion. Ja, fuldstændig det. 16. Og det er da rigtig, hvad han siger. Det er sådan noget pjat, altså, men det er det jo ofte med sådan noget lovgivning og regler og sådan noget. Og 17-16 til den danske duo her. Muligvis på vej mod en ren dansk finale i herredobbelt i morgen. Her i års udgave af Masters. Og han ramte den i anden omgang. Nå, det er fremragende af Mads Conrad, der er stor jubel og liv og glade dage. Over på den danske side. Ja, det er godt spillet, godt kæmpet. Utroligt, Jonas, som laver den der. Og Subak, hvordan han bliver stået nede på baglinjen. Han tror, han har vundet den, så er det svært. Det ser rigtig godt ud for Jonas Rasmussen og Mads Conrad. 19-16. De har også gjort det, de skal, og de har spillet godt. Det er jo ikke deres problem, at Kido han har spillet for nedsat kraft. De har fulgt det, de skulle, og fulgt de aftaler, som de har haft. Ganske udmærket. Jeg burde altså være i ganske god form, Kido. Og i finalen sammen med hans normale makker, Sechavan i Superserie-turneringen i Hongkong. Og på siden. Og se om nu står han bare og glor, ikke? Altså. Der var Agnes slået af Jonas Rasmussen, tager pusen på indoneserne. Og Kilo tager sig en slapper, og som jeg også så om i første sæt, står bare nede med ketcheren nede langs siden. Det gør han jo tit, men altså, det er jo fint, altså. Ja. Publikum handler godt tilfredse med, at vi er på vej mod en dansk sejr. Også selvom Indonesien har set bedre. Jo, men altså, de har også gjort det godt med, så, og Jonas, der er slet ingen diskussion om det. Altså, de har spillet op til det, de kan, og præsteret glimrende, men altså. Jonas Rasmussen ser over matchbold til danskerne. Prøv at se den der, altså. Service over. Ja, Superman får gjort arbejdet færdigt. Overlever den første. Og må vi ikke håbe sig igen. Kido, han gider simpelthen ikke sidde og se en gang til. Det irriterer mig ud over alle grænser. Ja, vi skal se ham i næste uge til Super Series sæsonfinalerne. Ja, der bliver nok noget andet jo. Der bliver det sandsynligvis noget andet. Det var man da håbe. Det var vi enige om. 2017 sad i tre matchbolde til danskerne.
Ja, ja. Altså en imponerende opsamling, han lavede den, Jonas. Du prøv at se, han står helt forkert med den. Men hvordan han får ketchup derovre, det prøv at se, den er helt skæv. Det, altså imponerende. Han trækker over, og så får han den alligevel trukket, så jeg overvejer, at det må være noget af en styrke, han har i underarmen der. Ret imponerende. 18-20. Slut. Dansk sejr her i den anden semifinale i herredobbelt i årets udgave af Copenhagen Masters, og dermed har vi en ren dansk finale i herredobbelt i morgen på den store finaleaften herinde i Falconer-salen. Flot sejr til Jonas Rasmussen og Mads Conrad, og lidt tiltrængt succes til dem. Det har altså været en lidt hård start for den nye konstellation, siden de blev sat sammen i september. Her vinder de altså en flot sejr over Marcus Kido og Rian Sukmavan, som jo også har været inde på tidligere. Når nu vi snakkede om danskernes spændingsniveau, måske var for højt eller skulle være højt, det var indonesiernes bestemt ikke. Det var en slap elastik lagt ind der. Det var skidt. Altså ikke noget. Det er flot, at danskerne er rigtig godt og spændende i morgen at se dem mod nogen, der vi er i hvert fald sikre på kvartetten. Altså Bo og Carsten, de giver den fuld hammer i morgen, så der er ingen tvivl om, at de, der får vi se virkelig, hvad de kan stå for. Men også en speciel kamp, fordi de er så vant til at træne sammen. Altså det giver også en lidt andet spil og nogle andre perspektiver, kan man sige, i den måde, de spiller sammen og spiller mod hinanden på. Fordi de kender hinanden så godt. Ja, de kender hinanden så godt, at de nærmest kan korrigere lidt og spille på modstanders svagheder osv. Ja, netop. Og det er sjovt at se dem i de store turneringer. Lad os da komme ned og høre, hvad den danske du har at sige til begivenhederne her. Altså en flot sejr til dem i to sæt. En sejr over Marcus Kido og Rian Sukmavan. Og